synes, at angsten har givet mig rigtig, rigtig mange indsigter. Og jeg bruger faktisk også mange sider i bogen på at forklare, eller på at vise, hvad det er for nogle indsigter, jeg har fået. Men altså, den største er at kunne rumme mig selv. Og ved at kunne rumme hele mig og alle de sider, jeg selv indeholder, gør jo også, at jeg kan rumme andre. Altså, jeg kan rumme livet. Og så, at jeg har lært at elske mig selv og føle kærlighed til mig selv, og faktisk være min egen bedste ven. Jeg vil unde alle, at de købte sig en hund, fordi så skal man simpelthen ud i naturen. Og ved at jeg har Sally, min sorte labrador, hun tvinger mig jo, og tvinger, siger jeg i citationstegn, til at komme ud både morgen og aften. Så jeg går faktisk et par timer hver dag i skoven eller rundt om Birkerød Sø. Og det gør, at jeg simpelthen bare kommer ned i gear. Jeg er til stede og mærker energien og kraften fra naturen. Jamen, jeg kan godt lide naturen, så derfor er der blandt andet også en mælkebøtte på forsiden. Og så kan jeg godt lide tanken om, at den ligesom strør, eller altså forplanter sine frø, altså at give frøene videre. Og det er jo tilbage til det der med, at hvis vi ligesom finder ud af at føle kærlighed til os selv, og få en følelse af, at vi ikke er alene, så tror jeg faktisk, at livet er ret dejligt. Så det er lidt den der med at give nogle frø videre, og give nogle tanker og noget inspiration videre.